bøllebassen. Hygger I bare, hva'? Gør I bare det? Er I nogle hyggedyr? Bare nogle hyggedyr. Hvad så, Ronja? Er hun bare hård, hva'? Ja, hun er bare hård. Bølle er ligeglad. Ja, han er også en gårdhund. Ja, han er ligeglad. Ja, bøllebasse. Ja. Alle de fine griserne. Ja. Alle de fine griserne. Ja. Hvad siger du, Bølle? Hvad? Kunne det blive en god bacon? Hvad? En god lille snack? Lulle. Er det nu på hegnet? Der er strøm i. Ja. Vi har nogle gode bidder. Se her. Var der lige nogle gode bidder. Ja. I var I heldige. Vær sød, Lulu. Ja, vær sød. Der er ikke at tige stille. Ja, du skal nok også få en god bid. Sæt. Dygtig. Ronja, kom. Du må også godt sætte dig. Bølle, kom. Og sæt. Og like at sæt. Dygtig. Det er ikke så lang tid. Bøllebasse. Så, skal vi gå ind igen? Ja. Kunne I tænke jer? Like at sæt. Ja. Værsgo. Leica, kom. Bølle, kom. Nej, I skal blive her. Kom. Ronja, kom. Leica, kom. Værsgo. I må godt gå ind. Kom ind. Bølle. Bølle, kom ind. Du er dygtig.